Her er der faktisk noget, som jeg godt kan lide. Annette er taget på skattejagt på et loppemarked. Hun er gået på jagt efter noget, hun kan genanvende, pifte op og give et helt nyt liv. Når jeg går ud i genbrugsbutikker eller på loppemarkedet, så kigger jeg ikke så meget på, om jeg kan bruge dem, tingene præcis som de er. Så kigger jeg i mulighederne for forvandling og for at lave det om. Det kreative er så lidt sjovt i forbindelse med det her med upcycling. Upcycling handler om at tilføre ny værdi til ting, som ikke længere gør gavn, som ikke længere bliver brugt og som er klar til at blive smidt ud. På loppemarkedet bliver der ledt efter genbrugsguldet, og pludselig finder Annette skatten. Hvad tager du for den? Den tager en 20 for. Ja, det vil jeg gerne. Okay. Ja. For Annette er skrot lige med hot. Det handler bare om at se mulighederne og tage de kreative briller på. Jamen, det er jo virkelig alt muligt, man sådan kan lave om på. Det er det, der er så fantastisk, synes jeg. I Annettes værksted er dagens loppefangst ved at blive forvandlet. Det er også her, hvor holdning bliver til handling. På vores loppemarked og genbrugsbutikker i dag, der har vi jo resterne af alt det her overforbrug, som præger den vestlige verden. Og i virkeligheden et overforbrug, som jeg aldrig rigtig helt har forstået meningen med. Men jeg kan forstå, hvad vi i hvert fald kan bruge noget af det til. Og det er jo ved at lave det om. Det her kan jo sagtens blive noget nyttigt, som vi kan bruge igen. Og det er jo sådan set begrebet omkring det her. For Annette er der flere aspekter i upcycling, og hun forudser en fremtid med mere omtanke og kreativitet. Krisetider gør, at folk bliver mere kreative. Der er en tendens, jeg tror, at vi kommer til at se rigtig meget mere af det. Det er en efterspørgsel, den der historie, der også følger med. Kærligheden til at lave noget selv. Nå, lad os se, hvad vi har fået skabt. Så det er blevet til en ret fin sådan taske, synes jeg. Og det er jo en sjov lille proces, altså fra et par jeans til sådan en taske eller indkøbsnet, eller hvad man vil bruge det til. Der er bare inkluderet lidt kant, lidt kreativitet, og så er der lidt holdninger til tingene. Sådan er det.